I dag skal vi spille Hvem er jeg? Han har valgt noget, jeg er, og jeg har valgt noget, han er. Og han skal gætte, hvad han er, og jeg skal gætte, hvad jeg er. Kan man have mig på? Nej. Er jeg blød? Ja. Er jeg sådan meget rund i det? Nej. Har jeg ærmer? Altså, du har ærmer. Kan jeg bukke? Ja, lidt. Lidt? Lidt. Du kan godt bukke lidt. Jeg kan godt bukke lidt. Okay. Ja. Har jeg lange ærmer? Nej, det vil jeg ikke sige. Har jeg en hat på? Nej. Er jeg lysefarver? Nej, du er ikke lysfarver. Okay. Har jeg en krone på? Nej. Har jeg print foran? Ja. Ja. Det er der mange ting, der har. Er jeg lavet af plastik? Nej. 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 Har jeg også print bagved? Nej, der er ikke noget print bagved. Ikke noget print bagved? Nej. Jeg er lavet af papir. Ja. Noget af dig er. Noget af mig er. Okay. Er jeg et first grade only produkt? Nej, du er ikke et first grade only produkt. Okay, så jeg collab med nogen. Det kan man godt sige. Er jeg en first grade notesbog? Nej. En t-shirt, der kun har print foran. Så er jeg en Pingu t-shirt. Du er en monkey bendy body. Der er jo print, og den her ærmer og det hele, jo. Hvad var jeg? Ja, du var en Chassamika-bog. En Chassamika-bog? Jeg er nok godt tæt på. Ikke notesbogen. Der er bog med ord i. Nå, sygt. Like for part 2.